Opvaskemaskinen skal også gøres ren en gang imellem. Jeg foreslår sådan en gang om ugen, at man tørrer den af. Og der, hvor det er vigtigt at tørre den af, det er her i ravnerne, lue, kanterne. Fordi der kan sætte sig madrester, som så kan bevirke at lugte. Der kunne man også bruge tandbørsten, hvis det er meget slemt inde i de der kroge. Det næste, der så er vigtigt, det er at se, hvordan vaskemaskinen trives. Det er også en god idé at tømme sien herinde i opvaskemaskinen en gang imellem. Det afhænger jo helt af, hvor godt porcelænen bliver skyllet af. Fordi hvis man har skravet alle madrester af, inden man sætter det ind i opvaskemaskinen, så kommer der selvfølgelig ikke så meget i den her si. Men ellers skal den her hen og renses. Der er en grov si, og der er en fin si, som altså simpelthen undgår, at der kommer madrester ud i kloakken. Så kan det være et stort problem med kalkaflejringer i opvaskemaskinen. Og der kan man altså igen her bruge lommelygten og se og faktisk tydeligt her. Selvom nok jeg bruger nogle rigtig gode opvasketaps, så er der altså kommet kalkbelægninger i. Som opvaskemiddel, der er det jo i dag blevet meget almindeligt at bruge det her all in one. Det vil sige, at der både er vaskemidler, og der er afkalkningsmidler, og der er afspændingsmiddel i de her. Og det er jo rigtig smart. Men i steder, hvor der er vand, der er rigtig hårdt, kan det være, at det ikke er tilstrækkeligt. Og der er det så en god idé at måske bruge nogle ganske almindelige vasketaps. Og jeg har så brugt dem her bedst i test fra Forbrugerrådet, som hedder Ideal for Aldi. Og det, der så man skal være opmærksom på, det er, at der er ikke kalkbinder i. Det er altså ikke all in one. Så når jeg skal bruge dem her, så skal jeg tilsætte salt, som er med til at binde kalken i vandet. Og det er så derfor, jeg har de kalkbelægninger nu inde i min vaskemaskine.